Stil til ham. Du må klippe det hele sammen, hvis du har noget redigeringsprogram med billeder. Glider lift. Glider lift. Glider lift. Let's jump down. Come short out. Jo. Man skal nu. Og så skal jeg bare flyve lige op. Til at starte med. Men det gør jeg da bare så. Lad os nu få snoren. Nej, du skal ikke gå for den er gået i. Fuck. Cool nok. Der er 4, det tegn på, der ingen ende her. Så kan du strikke et nyt landingsstil til ham. Du må klippe det hele sammen, hvis du har noget redigeringsprogram med billederne. Sådan. Deres venner til at komme ind. Voksenvinderne, ja. De andre, de står bare, de godt, elsker jo, du skal godt, der kommer nogle ansvarlige voksne. Ja, ja. Ja, fordi det er sat, der er uansvarlige, dem der er her. Jeg har lige stået og sagt, at han må ikke være herude anden, hvis der er nogen. Det tror jeg, laver om på. Ja, det er bare, han er alene herude. Det var fordi, jeg kunne ikke starte min svæveflyver, og der er ikke noget vind. Nej, så tænkte du...